Ja. Ja. Für die Bar und? Ja, ja. Wenn du mal die Hilfe suchst. Jo, jo. Ja,
lopen dan. Ja. Fordi at man ikke har noget sted at gøre. Nej. Når jeg har lidt lagt forsøgt. Ja. Og nu har han fået sin anden til at blive udskrevet. Men de ville ikke have ham. Nej, du er ikke ham for det. Nej. Altid at gøre det med mig. Ja. Altid.
at Jens er sød, og Jens er, der er ikke nogen fejl på ham. Nej. På den måde. Men, og Jens er en god mand. Jeg tænker, at det her handler om,
Yeah.
gekommen? Was im Lassen kommen? Wen soll denn hier kommen? Okay, bis dann, Lee. Ja, nein.